Hej igen. Se, jeg vil fortælle om noget, som man i USA taler rigtig meget om i øjeblikket. Det kalder man faktisk likability. Og jeg ved egentlig ikke, om vi har et ord på det på dansk, men jeg vil kalde det at være en vellidt person. En person, som der får positive følelser frem i andre mennesker. Og man har faktisk forsket rigtig meget på det her likability. Der er blandt andet en amerikansk foredragsholder, som der hedder Tim Sanders, som der taler rigtig meget om det her. Han har skrevet nogle bøger om det også. Men det, der er interessant med det er, at man faktisk har fundet ud af inden for socialpsykologien, at hvis man er en likable person, så bliver ens liv meget lettere. Du får meget lettere ved at finde job. Man ved, at likable skolelærer, deres elever får meget bedre karakterer end folk, der ikke er likable. Man ved, at patienter, der er likable, får langt mere tid hos deres praktiserende læge, osv. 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 Man ved også, at likable mennesker bliver ansat før mennesker, der ikke er likable. De bliver faktisk også fyret sidst, hvis man er likable. Så hvis man overhovedet bliver fyret, når man er likable. Så altså, det er en kæmpe, kæmpe stor fordel her i livet at være likable og være vældig til andre mennesker. Og man har faktisk fundet ud af, at der er fire helt konkrete faktorer, der skal til, før du bliver opfattet likable. Og det vil jeg fortælle dig om nu. Fordi det er altså noget, der kan markant hjælpe dig i dit liv, specielt når du skal ud til jobsamtaler og ud og have det her job, du rigtig gerne vil have. En af de ting, der er vigtigt at tænke over, det er... Den første, man har fundet ud af, der var interessant og meget vigtig i at blive opfattet likable, det er faktisk at være venlig. Og venlighed er jo, at man er imødekommende, man er åben med sit kropssprog, man er smilende, man er lyttende, man er interesseret i folk. Husk nu, at Carnegie sagde i gamle dage, if you want to be interesting, you have to be interested. Så altså, at du er en venlig person. Prøv at kigge på dine billeder på din LinkedIn-profil. Smiler du? Ser du venlig ud? Hvordan lyder du på din telefonsvar, når folk ringer til dig for eksempel? Så alt inden for den her kategori venlighed er vigtigt at tænke på i vores hverdag, for det er faktisk noget af det, som folk er meget, meget mere opmærksom på, end vi går og tror. Nummer to, det er... relevans. Og hvad betyder det? Jo, det betyder, at hvis du på en eller anden måde har en relevans for en anden person, jamen så er du langt mere likable for dem, end hvis du ikke havde en relevans. Det kan være, prøv at forestille dig, at du sidder til et middagsselskab. Du sidder her, og på den ene side, der sidder der en social- og sundhedsassistent, og på den anden side, der sidder der for eksempel en advokat. Og du har lige købt et hus, og du har faktisk fundet ud af, at der er skimmelsvamp i kælderen, og du vil køre en sag. Og så finder du faktisk ud af, at til det her middagsselskab, og ham advokaten på den højre side, han er advokat med speciale i skimmelsvamp. Det betyder altså allerede der, at personen har noget relevans for dig. Der er personen allerede meget mere likeable, og du er meget mere interesseret i at tale med den person end den anden person. Så sørg for, når du er sammen med andre mennesker, så skal du finde ud af, hvad er du egentlig relevant for dem med? Hvad kan du hjælpe dem med? Hvad kan du bidrage med? Hvad kan de bruge for dig? Og det gør man jo gennem spørgeteknikker og være nysgerrig og finde ud af, hvad man har til fælles og hvad de har af udfordringer, som du kan bidrage med. Så er der træerne. Det er empati. Og empati er vores evne til at genkende og forstå andre menneskers følelser. Og empati er en vigtig ting, for der er rigtig mange mennesker, der kan sidde på en jobsamtale, og så kan de ikke læse, hvem der sidder på den anden side. De kan ikke rigtig fornemme, hvad der sker. Mange mennesker, der er lave på empati, er faktisk også lave på situationsfornemmelse. Så sørg for at være dygtig til at læse andre mennesker. Du kan starte med at gøre det, at du faktisk bare bliver mere bevidst om deres kropssprog, når du sidder på en jobsamtale, i stedet for at tænke så meget på, hvad du skal sige hele tiden selv. Så begynd at tænke på og være opmærksom på, hvad gør de på den anden side af bordet? Hvilke signaler sender de osv.? Og en måde også at træne sin empatiske færdighed på, er faktisk også at begynde at spejle andre menneskers mimik. Så prøv engang at begynde at spejle deres mimik, for jo mere du kan spejle andre menneskers mimik, jo mere kan du mærke deres følelser, og jo mere god bliver du til at kommunikere os. Den sidste faktor, det er... autenticitet. Og det vil sige, at du er ægte. Det betyder, at i stedet for at tænke så meget over altid, hvad andre mennesker vil høre fra dig, og hvad du skal sige, og hvordan du skal være som person, så start med at lære dig selv at hvile i dig selv, og være ægte, være ærlig. Begynd at leve efter dine værdier. Du har sikkert et værdisæt i dig, som du synes er vigtigt for dig. Begynd at leve efter dem, og så vil du faktisk også virke meget mere autentisk, end hvis du sidder og tænker for meget over, hvad skal jeg sige, og hvornår skal jeg sige det, og hvornår skal jeg sige det, og hvad vil de gerne høre osv. Prøv en gang at være dig, og så hvil i det, og være afslappet i det. Det her det er de fire faktorer til at blive opfattet likeable. Så jo mere likeable du er, jo større sandsynlighed er det også for, at du får succes med alt, hvad du laver i livet, og specielt til jobsamtaler og i jobs. Vi ses!